Fra tid til anden sker der opkøb i telebranchen. Det er typisk, når en af de uafhængige spillere har fået så mange kunder, at de på den ene eller den anden måde udgør en trussel for hovedselskabernes interesser, eller hvor konceptet er så unikt, at man ikke kan lade det ens næse gå forbi. Du lytter til teknologimagasinet Mere Mobil. Jeg hedder John G., og i dag taler vi om millionopkøb i telebranchen. I 2003-2004 blev Telmore solgt til TDC. I 2009 var det Bebop, der røg til Telenor. Manden bag var teleiværksætter Frank Rasmussen. Ham kan du møde senere i programmet. Han fortæller blandt andet, hvad der fik ham til at starte Telmore. I 2009 der gik M1's over 100.000 kunder til netop TDC's Telmore for et trecifret millionbeløb. Manden bag det var Mads Peter Vejby, der havde grundlagt selskabet sammen med Thomas Havemann i 2003. Og velkommen til M1 medstifter og nu også teleselskabsmillionær Mads Peter Vejby. Tak for det, John. Og mange tak, fordi at du tager dig tid i din kalender til at komme forbi. Og mange tak, fordi du gider have mig forbi. Meget gerne. Mads, vi skal prøve at snakke om den her proces, der skete omkring M1. Det er jo nærliggende at tage udgangspunkt i det. Det må man sige. Fordi du lige er her. Men det er måske også en proces, der ligesom afspejler meget af det, der sker i teleselskabet, når man går i de her opkøbstanker og planer. Og andre, kan man sige, selskaber har jo været igennem samme proces. For eksempel CBB og Telmore, Bebop, Full Rate, vi kan blive ved. Unotel, Unfone, der er flere af dem. Ja, ja, det er værmelder med dem, kan man sige. Men lad os bare skære helt ind til benet fra starten af, Mads. Hvor mange penge fik du ind på kontoen i den der M1-handel? Jamen, vi var tre ejere i M1, og vi fik 170 millioner for selskabet. 170 millioner hver? Nej, altså 170 millioner kroner var prisen for det, så jeg fik jo så en tredjedel af det. Og var det den rigtige pris? Ja, det kan man sige, det var. Fordi inden da, der havde vi sådan ligesom skrevet ned, hvad det var, vi ville være villige til at sælge for. Og det kan jeg da godt sige nu, at vi havde været villige til at sælge for et væsentligt lavere beløb også. Så der sidder nok nogle folk ude hos Telmore, så er det set, der sidder og tænker? Nej, det tror jeg ikke. Det var, jeg var der jo to år efter, at jeg blev købt, og jeg tror, da jeg forlod det, der havde jeg tjent mig selv ind igen. Så jeg tror, de smiler. De har gjort en god handel, vi har gjort en god handel, og det er sådan, det skal være. Der er jo altid snak omkring det her med, når man får mange penge ind på kontoen. Nu tager vi det lige kort sådan til at starte med. Hvad hedder det? Hvad tænker man inde i hovedet, når man pludselig vågner op, og det går op for en, at man er blevet ufattelig velhavende hen over natten? Jamen, det er svært at svare på det spørgsmål, fordi det sker ikke på den måde. Fordi man er udmærket godt klar over, at jeg læser jo aviser, og man kan jo godt regne ud, at det selskab, man har, det begynder at blive mange penge værd, og det begynder du at vide allerede fra, at du har 50.000 kunder, og du begynder at lave dit første overskud, og du trækker 1 million ud i udbytte, så ved du godt, at det, du har, det er mange penge værd. Jamen, så er man jo igennem en lang salgsproces, så det er ikke sådan ligesom, jeg tror ikke helt, man kan sammenligne det med at vinde i Lotto, hvor man ligesom kommer fra ingenting, og så virkelig scorer den helt store jackpot. Det er sådan en proces, der går over tid, og det jeg så vil sige med det er, at det er nok faktisk først nu her, en 3-4 år efter, at det egentlig sådan er ved at gå op for mig. Fordi jeg har egentlig levet meget normalt liv, blevet boende i et hus, jeg har købt i Gu til 1,7 millioner og selv gået og sat i stand. Så har jeg købt nogle dyre biler, og selvfølgelig har vi bygget lidt om derhjemme. Men altså, når man så begynder ligesom at forholde sig til, at jamen, hver evig eneste år, så går der altså ganske pænt millionbeløb ind i renter, ikke? Så begynder man stille og roligt at skrue en lille smule op for armbevægelserne. Inden det ender i en stor Euroman-snak det her, så lad os glide lidt over i snakken omkring det her M1. Jeg har bemærket et pudsigt sammenfald mellem, hvornår at Frank Rasmussen han sælger Telmore til TDC for et helt ukristeligt stort beløb, og så starten af M1. Altså er M1 startet med det hensigt, at man skal opkøbes? Nej, egentlig ikke. Vi var, altså det var Thomas Havemann, der startede firmaet sammen med mig, der egentlig kom med ideen, og han havde læst omkring Telmore og DBTEL, og jeg havde arbejdet med Wannasafe.com, som var en af de første mobilportaler i Danmark med at lave markedsføring for dem. Så jeg kunne sælge mobiltelefoner og skaffe kunderne, og han kom med den idé, jamen skulle vi ikke i stedet for, at jeg rent lavede det, så lave et selskab, hvor vi selv kom med kunderne. Og det synes vi var en fantastisk idé, og så havde vi regnet på det, og altså planen var, at vi bare skulle tjene penge ved overhive et udbytte ud, og så tage på skiferie for dem. Altså det var sådan, jamen det var på det niveau. Og det går så vældig godt, indtil vi starter op og render ind i en masse problemer og laver en masse dumme amatørfejl. Og det gør så, at vi beslutter os for at tage en investor ind. Vi løber simpelthen tør for penge, og vi løber også tør for... Vi trænger til at få noget kvalificeret, noget moden coaching og hjælp til at drive det her, bygge det her virksomhed op. Og der får vi to rigtig dygtige mennesker ind, Peter og Claus, som går ind og køber en tredjedel af selskabet. Jeg tror i november måned 2003.
Jeg tror, de gav 230.000 for 33-34% af selskabet. Så jeg tror, det er i hvert fald en god investering. Men det har det også for os. Men nej, vi startede det ikke som, kan man sige, at vi bare skulle sælge. Vi startede det egentlig, fordi vi gerne ville beholde selskabet. Men når I skal have flere penge ind på det her tidspunkt i M1, og I sælger en del af selskabet for 230.000, hvad hedder det? Altså, er det så et strategisk valg, eller sådan mere tilfældigt? Altså, går I ud og siger til de mennesker, der har de her penge, I kan komme til at tjene rigtig mange penge, hvis I giver os de her lege med? Men altså, nej, egentlig ikke. Altså, det var strategisk valg i den forstand, at vi ville have kloge penge. Altså, vi ville ikke have en eller anden arving, eller rig bundemand, eller lottomillionær ind. Vi ville have nogle IT-penge ind, som havde forstand på at drive noget forretning, og forstand på det, vi skulle til at lave. Det var kriteriet. Og så satte vi selvfølgelig nogle budgetter frem til dem, og vi havde jo den her hjemmeside, der var 24, hvor vi voldtog kunderne i M1-reklamer, og det gjorde vi selvfølgelig, at vi relativt hurtigt fik bygget en kundedatabase op, som vi sådan nogenlunde kunne tjene vores egen løn hjem på. Så nej, vi kommer ikke at fremlægge det. Nogen taler om, at de kunne sælge det for så mange penge. Vi kommer at fremlægge nogle meget konkrete planer omkring, at vi skulle op og have noget, der lignede 10.000 mobilkunder, så kunne vi betale vores omkostninger osv., og så kunne vi udvikle forretningen derfra. Det var sådan set egentlig det, vi lovede dem. Hvad var M1 for et selskab? Altså, hvad var det, I gerne ville tilbyde kunderne? Jamen, i bund og grund, så ville vi bare gerne tjene penge. Altså, det var sådan konceptet. Og vi havde en idé om, at vi ikke ville tjene penge på minutterne, vi ville tjene på abonnementet. Så vi startede med at lave et abonnement på 49 kroner, og så 79 øre i minuttet. Og det var faktisk et ganske udmærket produkt. Det, der så bare sker, det er, at 14 efter vi går i gang, jamen, så går der priskrig på CBB og på Telmore. Og de to kampagner, der er Frank og Teddy, de sænker prisen med en øre hver eneste dag. Da en, der siger noget i pressen, så er der modtræk fra den anden, hvor de sænker prisen. Og det betyder så, at i løbet af, jamen ja, det var helt surrealistisk, altså måske var det en måned, så tror jeg, at Telmores minutpris var nede på 85 øre i minuttet, og vi tog 79 øre med 50 kroner abonnement. Og de havde større brand, større kundedatabase, bedre indkøbspriser, og så står vi der og 6 øre billigere. Så kan du godt regne ud, så skal man altså tale i rigtig mange minutter, før det kan forsvare sig og betale vores abonnement. Og vi stod der med halvfærdige IT-systemer og knap så gode indkøbsmuligheder, så det var rigtig meget op ad bakke. Og hvad gjorde I så? Jamen, vi overvejede faktisk at lukke selskabet. Vi havde på det tidspunkt, tror jeg, 250-300.000 kroner på kontoen, og så simpelthen bare lukke selskabet, og så stop vores selvstændige karriere, eller gå tilbage til at lave lidt lotto-website og lidt markedsføring, og så tage de penge med, vi havde skudt ind i det. Så synes vi, nu er vi kommet så langt, at så kunne vi lige så godt gå all in på det, og så... Så lavede vi sådan en plan at sige, hvis det skal blive til noget, vi skal have nogle flere penge ind, og vi skal have nogle... Thomas var erkantmærk i logistik, og jeg er bankmand og HD i regnskab, så vi havde lidt de samme kompetencer. Så vi sagde, vi kunne også godt blive enige omkring nogle ting, og hvem skal så rette, ikke? Så vi sagde, vi ville gerne have en klog investor med ind, vi ville gerne have flere penge ind, og så synes vi, at vi var enige om, hvis vi skulle bruge råbestor de penge, vi havde i kassen, nu på at give det her en chance, for nu havde vi trods alt bygget det så langt, altså bygget det op og brugt så mange kræfter på det. Så gik vi all in, og så købte vi en kampagne på UBI, tror jeg, til 50.000 kroner, og det gik faktisk ret godt. Så begyndte vi at få nogle kunder ind i butikken og fik en tro på, at vi altså godt kunne sælge mobilabonnementer. Du lytter til teknologimagasinet Mere Mobil, hvor min gæst lige nu er Mads Peter Vejby, der solgte sammen med hans partner i selskabet M1 til det TDC-ejede Telmore. Mads, hvornår i processen starter den her tanke om, at hvornår mærker I, vi har fat i noget? Altså, vi har ikke 10.000 kunder længere, vi har faktisk en del flere end det her, og vi kan måske gøre noget med dem. Jamen, det tror jeg begynder at ske ind i 2005, er der sådan et vendepunkt. Altså, jeg har været, fra vi startede op i august 2003, og så frem til, at vi får de her partnere ind, altså, der har været en stor periode, hvor jeg faktisk har været, kan man sige, direkte deprimeret, og været rigtig, rigtig ked af at gå på arbejde, fordi jeg ikke troede på det simpelthen, men altså... Og så alligevel, måske mere af nød end af lyst, ikke? Så bliver man ved med at give det en skala, og bliver ved med at prøve. Og jeg kan lige så tydeligt huske, at jeg vågner om morgenen, og der har jeg sådan virkelig en fornemmelse af at sige, det skal nok gå det her. Det skal nok gå. Og jeg kan jo lige så tydeligt huske det. Altså, sådan, det var fantastisk befriende, fordi det har ikke, jeg har ikke følt sådan i et halvt år, tror jeg. Og så...
Jamen altså, stille og roligt, vi får bare lagt nogle små planer og siger, hvad er det, vi skal gøre for at forbedre os? Vi skal gøre de her, de her ting, hvornår kan vi gøre det? Vi gør det der til, altså, træffe nogle beslutninger, eksekvere på dem. Og det begynder bare at bære frugt. Er I heldige eller dygtige? Jamen, jeg vil sige, at vi er dygtige, fordi vi har haft rigtig, rigtig meget modgang. Altså, for eksempel, som jeg nævnte, at da Telmore og CVB har priskrig, hvor der vores, hele vores forretningsgrundlag bliver slagtet, der er vi ret hurtigt til at sadle om og sige, jamen, så må vi... Altså, vi havde leaset billingssystem, hvor vi sagde, jamen, vi kan ikke tjene penge, hvis vi skal bruge så mange penge i leasing. Og vi bliver nødt til at have vores eget IT-system for at kunne lave nogle hurtige og fleksible løsninger, men også for at kunne spare penge på, altså, på vores omkostninger. Så der ville vi ansætte en mand, der så... Jamen altså, jeg sidder og knokler 18 timer i døgnet i et halvt år for at lave et eget system, som kører på Linux, altså open source og PHP-teknologi, som tager over fra et system, der kostede os 70-100.000 om måneden i leasingydelse. Og de penge begynder så at geninvestere i markedet. Jamen så prøver vi jo at opfinde en masse nye produkter, og vi opfinder blandt andet taxering ved påbegyndt minut, som vi bliver meget skældt ud for, ikke også? Ja, jeg har blandt andet skrevet mange. Og vi bliver jo skældt meget ud for det, men vi kan jo bare konstatere, at mange af selskaberne, de fulgte jo efter, da de havde svinet os til et halvt års tid, så gjorde de selv det samme. Så det tager jeg bare som et cadeau. Men vi forsøgte rigtig mange ting, og det blev vi bare nødt til, fordi vi havde ikke penge til at gå på tv, og kunne gå ind ligesom og slå vores brand fast, som at vi er dem, der springer på faldskærm for dig-agtigt. Altså... Og sådan har vi haft mange bumps in the road undervejs med ting, der ikke har fungeret. Altså kampagner, der har været fejlslagende, og ting er gået lidt for stærkt. Men i 5 er det vinderår på os, der tror jeg, vi laver vores første overskud. Og så i 2006 vinder vi jo den Ernst & Young Entrepreneur of the Year. Og der går det sådan egentlig op for mig, at vi har faktisk fat i noget. Altså vi har skabt noget stort her. Så ringede CDC, eller hvad? Bare sådan ud af den blå luft og sagde, Mads, det der, det går ikke. Nej, det gjorde de ikke. Altså, vi havde jo de her 2 investorer med ind, og de har jo selvfølgelig investeret i det her, for at de skulle tjene nogle penge på det. Så lå ligesom lidt i luften, at de skulle købes ud på et tidspunkt. Og der er så man ligesom begyndt at sætte sig ind i, hvad er det, sådan nogle selskaber har de handles til? Så er det jo nogle, kan man sige, astronomiske beløb i forhold til, hvor mange penge, sådan nogle forretninger, de tjener. Altså, M1 har altid været en god forretning. Vi har altid lavet overskud. Jeg tror, det første år havde vi et underskud på måske 70.000, eller jeg kan ikke huske det, det var småpenge, men så året efter tjente vi 34.000, og så tjente vi 500.000, og så tjente vi 3 millioner, 3,5 millioner, og der har vi taget nogle gode udbytter ud. Så vi havde sådan en forretning, vi godt kunne beholde, og som vi også gerne ville beholde. Og jeg tror, da vi sælger virksomheden, der har lavet vi et overskud over, jeg tror, det er 16 millioner kroner. Så det var også dejligt at stå i en proces, hvor det er, at hvis det er, at en eventuel køber siger nej, så må jeg da bare gå hjem med mit 16 millioner kroners overskud, og så stikke 4 millioner i lommen som udbytte. Og det er jo også, giver også en vis ro i maven, når man skal se forhandle med nogen. Men grunden til, at man kan få så mange penge for de selskaber, det er jo simpelthen fordi, at man i Danmark har en overkapacitet af mobiltelefoni. Der er for mange teleselskaber simpelthen. Og vi ligger og kæmper om de samme kunder. Og så har man nogle virksomheder, som... Jamen, der er jo 4, ikke? Der er jo 3, og der var Telia og Telenor og TDC, som har overkapacitet i deres net. Og så sidder de og kigger på os, hvor meget omsætter vi for, og på det tidspunkt omsætter vi måske for 150 millioner. Hvis de skal have os som kunde på deres net, så skal de ikke ud og investere en eneste krone. Og det er det, der gør det unikt, for de kan sådan set bare flytte kunderne, og så kan de tage den omsætning, vi har, og egentlig smide direkte ned på deres bundlinje. Men Mads, skal du prøve at give et bud på, hvorfor at teleselskaberne bliver ved med at købe op? Altså, jeg tænker, at det var billigere for dem at undgå alle de her opkøb i markedet, og dermed være med til at finansiere de her nye økonomiske lykkeridder, der sådan opstår undervejs. Det, man bare lige skal huske, det er, at det er der mange, der har skudt mig i skoene og sagt, ja, men det er jo nemt, og det kunne jeg da også gøre. Jamen, så synes jeg, du skulle gøre det. Fordi det, man ikke ser, der er jo rigtig, rigtig mange teleselskaber, der er gået ned. Som jeg oplever altså som konkurrenter i perioden, som ikke kommer ud i den brede befolkning, som simpelthen knækker nakken på det, så er der rigtig, rigtig mange, der prøver. Og det, de her teleselskaber gør, det er, at de prøver at ramme nogle helt unikke koncepter, og så prøver de at satse på nogle kunderelaterede produkter, som teleselskaberne måske ikke selv tør introducere. Og så igen, altså det kan lade sig gøre, fordi der er så fantastisk god konkurrence på det danske marked. Hvis ikke der var det, jamen, så kunne det ikke lade sig gøre. Men kan de ikke være ligeglade, altså sådan nogen som TDC? Altså, de får jo penge fra de selskaber, de har på deres net. Ja. Så kan de ikke bare være altså lade den forretning køre og tjene penge stille og roligt? Det kan du sige, og det tror jeg også, at Telenor har tænkt sig. Men det, der så sker, det er, at så går TDC ind og køber Unfone. Og det gør jo rigtig ondt på Telenor, for der mister de jo en kæmpe omsætning.
Og som sagt, altså der har de måske til Nord måske haft to mand ansat til at varetage Onfone som kunder, som lagde et kæmpe stort millionbeløb om året på deres net, og det bliver så lige pludselig flyttet over på TDC's net, og de skal så måske ansætte to nye. Så på den måde, der kunne man sige, jo, det gik godt, så længe det gik for Telenor, men det havde jo været, kan man sige, den dag i dag, så tror jeg, at de gerne ville have vendt at byde på den. Kommer der flere af den her slags opkøb, tror du? Ja, det tror jeg, det gør. Altså, nu ligger Telia og Telenor deres net sammen, og det gør selvfølgelig, at der kommer lidt mindre overbelastning, eller kan man sige, overkapacitet på nettet. Og så sagde man jo, man har jo mange gange sagt, også dengang vi blev solgt, at nu er vi de sidste. Nu kom der ikke flere, ikke også? Og så går der vores tid, ikke? Og så er der Morten Strunges tur. Så det kan sagtens komme igen. Altså, markedet er ekstremt hårdt konkurrencepræget. Jeg har ikke lyst til at gå på telemarkedet i Danmark igen. Men det... Der kommer en ny Mads og en ny Morten. Du lytter fortsat til teknologimagasinet Mere Mobil, hvor vi stadig har Mads Peter Vejby i studiet. Mads, hvordan har du det med M1 i dag, altså, når du sådan ser tilbage på det, I gjorde? Altså, hvad tænker du så? Jamen, jeg er da stolt over det, vi har skabt. Og samtidig så er jeg også lidt vemodig over, at man har valgt at lukke brandet. Jeg vil da ikke lyve, at jeg ville synes, det var skønnere, at firmaet stadigvæk var i Aalborg, og der var medarbejdere, som arbejdede der, og så videre. Men altså, der er sådan et ordsprog, der hedder don't cry because it's over, smile because it happened. Og det minder jeg mig selv nogle gange om, at det skal man huske at gøre. Du lytter til teknologimagasinet Mere Mobil, hvor vi har Mads Peter Vejby, som jo var med til at stifte og grundlægge M1 i Aalborg, der efterfølgende blev solgt for rigtig mange penge, og vi har været igennem den store snak omkring hele processen i hvordan det ligesom foregik. Nu til lidt omkring det her med økonomien, fordi vi skal også have nogle gode råd på banen. Ja. Mads, når man nu får så mange kroner ind på kontoen, så nytter det ikke noget bare at købe biler og flyvemaskiner, for det, tænker jeg, er en dårlig investering på lang sigt. Jamen, det er det også. Men jeg har så kun brugt, kan man sige, mine renter til at købe biler og flyvemaskiner for. Så kan man sige, min formue stadigvæk intakt. Det er med en luksus, var. Ja. Men altså, det jeg gør, det er, at... altså, jeg får jo en resten masse renter og afkast på de penge, jeg fik. Hvis jeg sender 4 millioner kroner om året, jamen så skal jeg bruge 1 million til at betale skat med. Selskabsskat på 25%. Og så tager jeg 1 million ud i udbytte til mig selv. Så kommer 1 million kroner over i sådan en iværksætterpulje, altså, som jeg gerne vil investere i spændende iværksættervirksomheder. Blandt andet som kan man spille nu, som er med til at stifte, og urefirmaet The Like og sportsurefirmaet med de tidligere Nokia-folk. Så har jeg faktisk også investeret i et svensk mobilselskab, der hedder Mobil 2. Prøv at se, om vi kan slå hul igennem derover. Og så har jeg så, kan man sige, en 1 million kroner tilbage af det her, og dem bruger jeg egentlig til at, kan man sige, inflationssikre min formue. Så det er sådan rimelig konservativt, men jeg er relativt ung, og jeg synes bare, man har haft mange sådan lidt træls historie med nogen, der får for mange penge, og så tror de, at de kan gå på vandet, og så investerer de i hvad som helst, og så kort tid efter, jamen, så er pengene væk, og så står man lidt der. Så det er egentlig vigtigt for mig, at de ting, jeg laver, dem skal jeg lave for min interesses skyld, og fordi jeg synes, de er fede, og ikke fordi, at jeg skal. Får man mange henvendelser fra håbefulde iværksættere med gode idéer, der vil have dig til at investere i jeres projekt? Ja. Det er et kort svar. Jamen, det gør, jeg får rigtig mange henvendelser, men jeg har jo så også selv gerne ville det, for jeg har jo været flink til at stille op til sådan noget som det her, og du ved, TV-programmer som Felix, og på den måde er det også den måde, jeg kom i forbindelse med, hvad hedder det, nogle af de ting, jeg investerer i, blandt andet altså urefirmaet, fordi at man, kan man sige, er blevet en kendt ansigt, og så er der nogen, der tænker på en. Jeg får rigtig, rigtig mange interessante projekter. Hvordan i alverden sorterer man? Altså, du ved ikke, jamen, om du det, får... Det er på Facebook, det er på mail, så det er folk, der ringer til en og så videre, og det, der er nogen af dem, der har nogle vanvittigt gode idéer, og så jeg synes, det tegner lyst for iværksætter Danmark. Altså, jeg er jo også en flink fyr, så nogle gange så er det svært at afvise folk, men jeg har jo kun x antal timer i døgnet, og jeg har rimelig travlt nu med at spille nu og få udviklet det til ja, det, vi skal være Danmarks største Honor Casino, så vi skal vælge dansk spil af pinden. Altså, det kræver lidt arbejde. Ja, det lyder som om, at der er nogle timer forude der. Men så prøver jeg så vidt muligt at kan give et godt råd, eller kan henvise dem til nogen i mit netværk, som jeg tror, der kan hjælpe dem. Det vil jeg gerne. Og så
altså er det knap så vigtigt, at jeg så kan sidde og se om 10 år og sige, nej, der skulle jeg have investeret, nu har de tjent så også mange millioner. Altså hvis jeg kan sige, jamen, det var mig, der henviste dem til Claus eller P. eller Brian, som så investerede i det, så er jeg faktisk glad for det. Hvad er en god idé, altså en god iværksætteridé, tænker du? Jamen, det kan være mange ting. Altså, der er dem, der kommer med en geogearløs opfindelse, der har et eller andet, de har set, der er et eller andet, det kan være et eller andet affaldsprodukt for noget, som de har fundet, der kan bruges til noget andet. Det er jo den klassiske opfinder, geogearløs. Men så er der nogen, der har et godt, kan man sige, altså salgskoncept, hvor de egentlig har set nogle eksisterende ting, hvor de simpelthen kan man bundle sammen, eller man kan udlytte nogle teknologier på en anden måde, hvor jeg sådan bare siger, at det er relativt let at kommercialisere på. Og så er der jo den tredje, ikke? Nogen, der har en eller anden fantastisk idé, de har fået et kæmpestort publikum ind på en eller anden app, eller en hjemmeside, eller en koncept, de udvikler med noget indhold, så ved bare rigtig, hvordan de helt skal tjene penge på det. Det er fedt, at nogen, de kan det, men den der er sådan lidt mere old school. Altså, jeg vil gerne sådan ligesom kan se den her kommercialisering i det, at se, at der kommer nogle penge ind, der går nogle penge ud, og den her klassiske omsætning, udgiftsdel på det, ikke? Så hvis jeg kommer og præsenterer en idé for dig eller en anden gør, så skal der være sådan en eller anden model for, hvordan får du dine penge igen, eller hvordan vokser virksomheden, så den kan afsætte nogle varer, eller altså tjene nogle penge simpelthen? Ja, altså det er sådan min krokodillehjerne, den fungerer på den del af det, men altså jeg kan selvfølgelig også godt se, at nu det kommer med noget god teknologi, men nu har jeg også fortalt om min investeringsstrategi, og så skal man også forstå, at det kræver mange millioner kroner. Hvis du skal have et helt udviklingsteam til at sidde og udvikle i nogle år, for at du virkelig har noget teknologi. Så det er jo satset, og det er jo så også der, kan man sige, de helt store gevinster, de kan ligge. Men igen, der er altså rigtig, rigtig, rigtig mange, der fejler på vejen derhen, og det skal man også huske. Jeg tror, vi er kommet meget godt rundt omkring de mange spændende ting, der er i gang i. Vi kunne tale i timevis om dine projekter. Jeg tænker også, vi kommer til at mødes igen i et nyt program på et lidt senere tidspunkt. Gerne, det kunne være hyggeligt. Tak skal du have. Og men indtil videre, der er der sådan set bare at runde af for den her omgang her. Mads Peter Vejby, tak for din tid, og tak fordi du gad være med. Selv tak. Der er ingen tvivl om, at hvis man har ideen og ikke mindst evnen til at få den ført ud i livet, så kan den gamle Skoda måske blive skiftet ud med et privat fly. En person, der om nogen har haft succes i denne del af telebranchen, det er Frank Rasmussen. Både Telemore og Bebop-salget til henholdsvis TDC og Telenor var han arkitekten bag. Du kan møde Frank Rasmussen om lidt her i teknologimagasinet Mere Mobil. Mit navn er John G. Indtil nu, der har vi hørt lidt om, hvad der tænkes af tanker internt i et selskab, inden et opkøb finder sted. Men hvad så, når hele butikken skal drives videre i et nyt regi? Det skal vi tale om nu sammen med dig, Mikkel Norsgaard. Velkommen til. Tak skal du have. Du er i dag direktør i CBB Mobil og Bieber. Begge selskaber er tidligere opkøbt af Telenor i henholdsvis 2004 og 2009. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvad sker der i sådan et selskab, i iværksætterselskab, kan man sige, efter et opkøb er blevet annonceret? Ja, det der typisk sker er jo, at virksomheden indtræder i en ny fase, kan man kalde det. Det handler om, at når man overtager et selskab, som har vækstet kraftigt under en iværksætter, så er der mange ting, som ikke har været nødvendigt at tage stilling til, og som pludselig bliver nødvendigt at tage stilling til. Man når typisk en vis størrelse, hvor man skal begynde at tænke lidt mere over sådan nogle ting som processer, hvilke profiler man har i sin organisation, IT-systemerne, hele skalerbarheden, fordi du simpelthen har fået en anden størrelse. Så for mig handler det meget om, at man skal i gang med at professionalisere virksomheden i virkeligheden, vil jeg kalde det. Og det kræver typisk nogle andre mennesker og en anden måde at arbejde på og nogle andre processer generelt for at tage virksomheden videre til næste fase, om man så må sige. Det er ikke nødvendigvis et udtryk for, at man har ageret uprofessionelt, men man har prioriteret anderledes i lige præcis opstartsfasen, end man er nødt til, når en virksomhed skal videre derfra. Selskaber som CBB og Bebop, de har jo haft en meget sådan stærk iværksætterånd, og hvad hedder det? Det er jo typisk før, at selskaber som jer i for eksempel Telenor indtræder. Hvordan bibeholder man, eller kan man overhovedet bibeholde den her kreative kultur, som har været i de her selskaber, når man pludselig skal til at tænke processer, og hvilken profil skal man have, og hvordan skal IT-systemerne fungere i et så stort setup? Ja, det kan man, og det skal man prioritere højt. Fordi det er det, som er de små selskabers styrke, at de har nogle andre mennesker ansat end de store selskaber, at man tænker anderledes, og at man når måske flere ting med færre ressourcer. Og måden at gøre det på er egentlig at
acceptere, at man er et større hus, udnytte de fordele, der er i at være en del af en stor koncern til Nord, men samtidig tage en lille smule afstand og bevare organisationen som en selvstændig enhed. Det gælder også om at have de fysiske rammer på plads, så man sidder for sig selv, om man så må sige, bevarer virksomheden som en virksomhed i virksomheden. Og så skal man være meget opmærksom på, hvad det er for nogle mennesker, man hyrer. Man skal have nogle lidt andre profiler, end større selskaber typisk tager ind. Man skal have folk, som er vant til at arbejde i små og mindre store virksomheder. Hvis man skal prøve at være helt lavpraktisk, Mikkel Nosgaard, har jeres eget bord i kantinen, eller må I gerne være sammen med de andre fra det store firma? Nej, på den måde er det ikke så rigtigt. Man må gerne spise frokost med Telenor-ansatte. Vi er også meget lære af hinanden. Telenor-ansatte er interesseret i at vide, hvordan vi gør tingene, og omvendt er mine ansatte også interesseret i at høre om, hvordan man arbejder i Telenor. Så på den måde ringfinder vi det ikke så skarpt. Folk har lov til at tale sammen og spise frokost sammen. Når man nu har de her to brands, CBB og Bebop, hvordan i al himlens navn, det kan jeg slet ikke få ind i mit hoved, hvordan kan det give mening, at man har to selvstændige brands, der er ledet af den samme ledelse og bor i samme hus, ved at mærke, til at servicere det samme marked? Er det ikke bare nok at have enten CBB eller Bebop? I princippet er det jo noget kunderne bestemmer, og vi tror på, at hvert brand har en rolle at spille i markedet. Et marked er jo ikke bare et marked. Et marked består af flere forskellige kundegrupper, som har hver deres behov. Så man kigger på de to selskaber, vi har, eller tre selskaber, Telenor, CBB og Bebop, så adresserer de jo hver deres kundegruppe, som har distinkte behov. Vi har forsøgt at trække brandsene fra hinanden og tilbyde noget forskelligt. Grundydelsen er selvfølgelig mobiltelefoni i alle brands, men produkterne udenom, servicen, måden man gør det på, måden man taler til folk på, måden man sælger på, er jo forskelligt fra brand til brand. Så længe at kunderne vælger baseret på deres distinkte behov, så er der jo brug for et selskab. Det er sådan et spørgsmål om udbud og efterspørgsel. Og lige nu er der efterspørgsel efter små selskaber, som kan noget andet end de store, herunder CBB og Bebop. Og så længe der er den efterspørgsel, så vil vi selvfølgelig være der for at imødekomme det. Der er en enorm glæde i at skabe selskaber og udvikle selskaber, som man kan mærke, at kunderne godt kan lide, og som passer lige præcis til den kundegruppe, man går efter. Jeg tror, det er noget, kunderne bestemmer i sidste ende. Så lader vi den stå der for den her omgang, og så ikke mindst lader vi din kommentar være med, Mikkel, der handlede om, at der jo stadig er efterspørgsel efter selskaber, som kan noget andet. For lige om lidt skal vi tale med IT-entreprenøren Frank Rasmussen. Det kan jo være, at han har et nyt projekt i ærmet, som han vil fortælle os lidt om. Men indtil videre, tak for snakken, Mikkel Nosgaard. Du er direktør i CBB og Bebop, og tak fordi du havde tid til at deltage her i Mere Mobil. Ja, det var fedt. Ingen tvivl om, at det kan være en god forretning, hvis man på det rette tidspunkt får den rigtige idé og ikke mindst koncept. Manden, der startede hele dette kapitel i telebranchen, er IT-værksætteren Frank Rasmussen, og han står for mange som den ultimative teleentreprenør. I år 2000 startede han Telmore, det første selskab, der kun fandtes på nettet, og siden er det bare gået stærkt. Frank Rasmussen, velkommen til Mere Mobil. Ja, tak skal du have. Lad os starte med at få historien på plads, som jeg husker den. I 2003 købte TDC 20% af aktierne i dit selskab Telmore. Året efter blev de sidste aktier solgt, og prisen var omkring ca. 300 millioner kroner. Nu må du korrigere mig, hvis det er forkert, men det er det, jeg husker. Senere startede det så Bebop, der i 2009 blev solgt til Telenor for 93 millioner kroner. Da du startede Telmore, var du da klar over, at du havde fat i noget, der var en så god idé, at den var penge værd? Man kan sige, at det var jo udgangspunktet for mig og de øvrige aktionærer om, at vi skulle ind og investere i noget, som vi jo på det tidspunkt ikke rigtig havde noget forstand på. Men vi investerede i mobiltelefoni, fordi at vi så, at hele omkostningsstrukturen i markedet på daværende tidspunkt var ekstremt høj. Og det mente vi sådan set både, vi kunne gøre smartere og billigere, og dermed også mere effektivt for os og vores aktionærer. Men kan du huske, hvad det kostede dengang at tale telefoner til en sms'er hos de store selskaber, altså før jeres tid?
Jamen altså man kan sige taletidskort dengang, som jo var egentlig det vi oprindeligt startede med at konkurrere imod, det kostede vel 4-5 kroner i minuttet, og jeg tror en sms kostede, jeg tror faktisk det var 50 øre en sms kostede dengang per styk. Det var jo så lidt af et kvantespring I kom med. Hvad var det for et koncept, som I helt oprindeligt startede med? Ja, nu skal man måske sige, nu kom vi jo ikke sådan lige ud af det blå og sagde, nu vil vi starte mobiltelefoni. Sandheden er jo, at jeg kom fra en virksomhed, der hedder Image Scandinavia, som var internetudbyder. Allerede på det tidspunkt havde vi det, der hed et præfix dengang, det vil sige, at vi havde et 4-cifret nummer, man kunne ringe op til, og så kunne man få billigere telefoni. Vi brugte så bare målrettet imod daværende opkald til, når man skulle på internettet. Men det, der lå bagved, nemlig noget meget af den teknik, der skulle bruges omkring billingssystem og så videre, fik vi jo en del erfaring med. Så da vi kom til mobilbranchen, var det sådan set allerede med en del know-how omkring, hvordan afregner man og så videre. Man kan sige, at ideen kom jo sådan set, den kom ud af den blå luft, fordi den tog egentlig fart på et tidspunkt, hvor jeg skulle ned på Kongens Nytorv, ind i en Telenor-butik faktisk, og købe mig en ny mobiltelefon. Og jeg vidste som kunde helt præcis, hvad det var, jeg godt kunne tænke mig, at telefon vel at mærke, og gå ind i butikken. Og da jeg en halv time efter kom ud af butikken, var jeg godt og grundigt forvirret over alle de her forskellige abonnementer og pakker og mystiske sammensætninger, jeg blev tilbudt som kunde. Så sandheden var faktisk, at jeg fik ikke købt nogen telefon, men jeg gik til gengæld efterfølgende og tænkte over, at det var da en utrolig klodset måde at sælge et abonnement på. Det var både dyrt, forvirrende, uoverskueligt, og det var sådan set det, der fik mig til at tænke på, at det synes jeg egentlig, man kunne gøre meget smartere og meget billigere. Men der gik så heller ikke ret lang tid, inden I fik rigtig mange kunder hos Telmor. Det blev jo ret hurtigt en relativt sådan stor succes. Men Frank, var det her et sådan iværksætterprojekt for dig, eller var det et spørgsmål om at tjene nogle penge? Ja, men det er vel altid en kombination af de to ting. Man kan sige, en forudsætning for, at noget er spændende, er jo også, at man får succes. Og hvis man får succes med det, så plejer det også at være noget økonomi i det. Men det var faktisk ikke rigtigt det, der drev. Altså, vi gik jo ikke ud, fordi vi havde sat et mål om, hvor meget vi skulle tjene på det. Altså, målet var sådan set at bygge en forretning op og vise, at det her kan vi gøre meget smartere og bedre end de eksisterende aktører på daværende tidspunkt. Men vi havde jo meget tidligt i processen også en tankegang om, at vi skulle nok ikke være ejere af det her i al evighed. Der vil være nogen, der vil være meget bedre til at være ejere af sådan et setup end os. Og derfor var det også en del af vores overvejelser allerede fra starten af, at den her butik den skulle sælges på et tidspunkt. Men hvad er det, der gør efter din bedste overbevisning, at et selskab som TDC eller nogle andre kommer på banen og gerne vil købe et selskab som Telmor? Jeg mener, de har jo forstand på at drive forretning selv. Kunne de ikke bare have startet sådan en Telmor-ting selv? Jo, den holdning kunne man jo godt have, men hvis man nu vender den lidt på hovedet og siger, jamen hvis man har, bare for at tage et eksempel, 2 millioner kunder, man har i spil, 2 millioner mobilkunder, så kunne man godt bare skyde det i gang selv, men hvorfor skulle man dog det? Fordi det er mega afsindigt dyrt at gøre noget mere effektivt for 2 millioner kunder. Hvorimod, når man åbner op for selskaber som Telmor og nogle af alle de andre, der også er startet op, jamen så kan man jo sådan næsten få proof of concept, uden det koster en noget upfront, og viser det sig, at konceptet og hele setupet, det fungerer tilfredsstillende. Så er det nok lidt defensivt, man går ud og køber det, men ikke desto mindre får man jo, kan vi sige, værdien næsten forærende. Fordi man køber det kun, hvis der er værdi i det for køber, ellers så køber man det ikke. Nu er det jo efterhånden en hel del år siden, men noget af det, jeg har hæftet mig ved, er, at der stadigvæk den dag i dag er masser af mennesker, der er af den overbevisning, at Telmor er det bedste selskab og har de laveste priser. Det trods for, at det er muligt, at det er det bedste selskab, ser vi nogens øjne, men de laveste priser har Telmor i hvert fald ikke længere. Hvad tror du, der sådan har gjort, at den branding åbenbart har været så stærk, at den stadigvæk den dag i dag, så mange år efter, hænger så kraftigt ved? Jamen, jeg kan sige, jeg kan da ikke sige, at Telmor ikke er det billigste i dag. Det kan godt være, at de ikke er det billigste på prislisten, og det tror jeg jo også er et element, man er nødsaget til lige at tage med i sin overvejelse. Fordi i virkeligheden drejer det sig om, at hvad er det, hvor meget tid bruger vi på noget? Så helt
banalt, som telefoni er i dag. Er det lidt besværligt med fakturerne? Er det svært at komme igen til kundeservice? Hvordan er kommunikationen fra dem? Og så videre, så videre, så videre. Der er mange eksempler på, at det jo ikke nødvendigvis kun er abonnementsprisen eller kun minutprisen, der afgør, hvad det koster at være kunde i stedet. Det er også evnen til eksempelvis som mindre virksomhed til at kunne administrere sin konti, administrere sin faktura, administrere sine numre osv. Det er jo ikke gratis. Det kan godt være, man tror det, fordi man ikke betaler for det sådan lige her nu på en check. Men der er altså omkostninger af en virksomhed, som kan være ganske høje, eksempelvis for en bogholder, til at sidde og administrere de ting her. Der er der måske mange virksomheder, mange af de kunder, Telmor fik dengang, tænker måske sådan lidt banalt, at jamen, altså, det gider vi ikke at sætte på højkant. Vi gider ikke at sætte det over styr for grundlæggende at spare noget så banalt som måske 20-30 kroner om måneden per SIM-kort, man har aktivt. Så de ser det måske bare i et lidt større perspektiv, end det den typiske slutbruger ser det i, nemlig bare et rent, kan vi sige, prisskilt på et givet produkt. Siden dengang, der er der jo sket opkøb på kryds og på tværs, og det er nærmest blevet sådan en naturlig del af telebranchen, at en gang imellem, så er der nogen, der bliver købt op og solgt osv. Frank Rasmussen, tror du, man kan gøre det igen? Altså starte et teleselskab op for at sælge det? Ja, jamen, jeg siger, jeg sidder jo lige midt i orkanens øjne her i vores nye lokaler. Jeg er jo direktør for et nyt mobilselskab, der hedder JustPhone. Som har nogle idéer, vi vil prøve af i det danske marked, hvor vi netop ikke fokuserer på prisen alene. Vi skal selvfølgelig være konkurrencedygtige. Men måden, vi anskuer markedet på i dag, det er, jeg synes, det er blevet en stor rodebutik med al verdens pakker og mærkelige kombinationer. Og sandheden er lidt, at tror jeg, at man har glemt lidt, hvad det egentlig er, kunderne vil have. Og jeg synes jo, man kan se en masse innovation, man kunne gå ud og tilbyde kunderne, som gør det meget sjovere og nemmere at være mobilkunde. Uden at gå i detaljer med det, kan jeg blandt andet sige, at vi kommer med et alternativ til et mobilsvar, som jeg personligt afskyer. Jeg ved også, dem, der lægger besked på min mobilsvar, bryder sig heller ikke rigtigt om det. Det er jo en af de områder, hvor vi siger, at det kan vi gøre meget, meget, meget smartere, end at man skal til at lægge en besked, og så skal modtageren aflytte den, og så skal man ringe tilbage og måske ramme mobilsvaren igen. Nogle af de ting, det skal vi gøre meget smartere og meget nemmere for kunderne. Så er jeg nødt til at være nysgerrig, Frank. Hvornår er I klar med SIM-kortet til at slå dørene op? Jamen altså, det vil vi ikke lige sætte os fast på nu. Altså, vi har det, vi skal nu. Til forskel fra Telmor, CBB, Bebop og M1 og Onfone, hvad det hedder alt sammen, at vi ikke bare gensælger et produkt fra en af operatørerne. Vi faktisk har selv, kan vi sige, udviklet ned og rodet i koderne ind omkring netværket, som gør, at vi kan meget mere end en normal serviceprovider kan. Det kræver så også, at vi har nogle dygtige folk, som vi heldigvis nu har fundet og ansat og er i fuld gang med at komme i gang. Og det tager så den tid, det tager at få udviklet alle de smarte ting, som vi synes, der skal udvikles, før vi kan lancere noget. Så en ting kan jeg sige i hvert fald, det bliver ikke på den her side af årsskiftet. Det bliver det ikke. Men det vi jo så næsten er ude i her, Frank, det er jo det store spørgsmål. Er det her så et spørgsmål over for startet noget, der er så interessant og nyskabende, at du kan sælge en gang mere? Jamen det er et klart mål for os, at det vi skal lave her, det er ikke nødvendigvis et spørgsmål om, vi skal lave en samlet exit. Altså et samlet salg af det hele. Det kan godt være, at vi udvikler en teknologisk platform, som kan en masse nye ting, som man ikke har set inden for telefoni tidligere. Og det kan også tænkes, at måden vi kommer videre på ude i den store verden, fordi vi har sådan en international strategi, vi gerne vil forfølge. Det kan godt være, at vi starter med at lave proof of concept i Danmark, altså med danske kunder, og så måske sælger kunderne fra til en af operatørerne, og bruger det proveny, vi får fra frasalget, til faktisk at videreudvikle forretningen på nye markeder. Fordi vi tror selv på, at det vi kommer med, det er så ufatteligt spændende, og vender hele måden, man telefonerer på, lidt på hovedet. Og det er sådan set et behov, man kan sige, alle kunder i hele verden vil forhåbentlig vil se, de har, og forhåbentlig bliver kunden på vores platform. Og derfor kan man sige, at går vi ikke nødvendigvis efter bare at skabe en forretning, og så skubbe den over disken til den første og den bedste, der byder en tilstrækkelig stor sum for det. Men det kan godt være, at det er den måde, vi kommer til at finansiere, at vi går ud meget bredere på mange flere markeder på én gang. Og det er så ikke for ingenting, at du er blevet kaldt for den ultimative teleentreprenør, Frank Rasmussen. Tak fordi du havde tid til at deltage, og held og lykke med det nye projekt. Jamen tak for det.
Og med denne ekstra lille nyhed om, at Frank Rasmussen igen vil starte et teleselskab, der kan sælges måske, nåede vi til vejs ende i programmet om millionopkøb i telebranchen. Mine gæster i dag var Mads Peter Vejby, stifteren af M1 og nu direktør i spilnu.dk. Du mødte også Mikkel Norsgaard, direktør i CPB og Bebop, og ikke mindst til sidst, IT- og teleentreprenør Frank Rasmussen. Hvis du har forslag til emner og gæster til programmet her, er du meget velkommen til at kontakte os på radio@meremobil.dk eller via de sociale medier, som f.eks. Twitter, @meremobil, eller på facebook.com/meremobil. Du har lyttet til teknologimagasinet Mere Mobil, der produceres af Mike Ford. Mit navn er John G. Ha' det godt.